Jeg står i dag her ved Roskilde Fjord. Der har siden juni svømmet en lejesyg delfin rundt her i fjorden. En af beboerne nær fjorden har været så heldig at have set delfinen springe op af vandet. Og op til flere sejlere har endda oplevet delfinen helt tæt på, da den har svømmet nær deres båd. Tidligere på ugen snakkede jeg endda med nogen, der har været ude at svømme med delfinen her i fjorden. Men nu lyder rygterne altså på, at delfinen er død. Der er dog ingen, der ved med sikkerhed, om den er død, eller om den er kommet til skade. Det er meget sjældent, at en delfin svømmer ind i dansk farvand, da det ikke er den foretrukne miljø temperaturmæssigt. Men muligvis på grund af temperaturstigninger i verdenshavene har delfinen svømmet ind i dansk farvand. Og det er den ikke den eneste, der har gjort. Andre har også tidligere på året eller i de her år svømmet ind i dansk farvand. Og det sker oftere og oftere. Lige før mødte jeg nogen hernede på havnen, som fortalte mig, at de ikke troede på, at delfinen er død, men simpelthen bare er svømmet ud af Roskilde Fjord.